Her er alt, du skal vide om kreatin. Til at starte med, så får du lige den helt hurtige version. Du skal sørge for at lytte med i slutningen af videoen, for jeg kommer til at nørde lidt mere omkring det produkt her. Først og fremmest, tag 5 gram om dagen. Det er lige meget, hvornår på dagen du indtager det her. Om det er morgen, middag eller aften, det er lige meget. Hvis du har en dag, hvor du glemmer det, så behøver du ikke at dobbelt doseringen op. Bare sørg for at få det dagligt. 5 gram. Der er rent faktisk 2 måder at dosere det på. Den ene det er at få de her 5 gram dagligt. Det andet kan være at køre en loading fase, hvor man den første uge får mellem 20 til 25 gram. Det er vigtigt at nævne, at kreatin det er et depot. Det vil sige, hvis jeg tager 5 gram kreatin i dag, så er det ikke fra dags dato, det virker. Det skal lige have typisk 2-3 til 4 uger i forhold til virkningen. Tager du den her loading fase på 20 til 25 gram den første uge, så er loading fasen kørt igennem efter 7 dage. Det er faktisk sådan, at kroppen producerer selv kreatin. Du kan også få kreatin via blandt andet kød, men det er så små mængder, at det giver rigtig god mening at supplere op med netop kreatinmonohydrat. Det er sådan, at den energi, vi bruger, den bliver oplagret via det her kreatinfosfat ind i vores muskler. Så effektiviteten i forhold til kreatin, det er, når vi skal gøre noget, der er rigtig, rigtig kortvarigt. Og det er blandt andet værre, når vi har en eksplosiv øvelse. Det kan være benpres, det kan være en squat, det kan være en bænkpres. Der kan det her produkt altså gå ind og hjælpe til, at vi yder mere. Det kan gøre, at du lige tager den her ekstra gentagelse. Eller det kan være i forhold til de mælkesyre, lige venter 1 eller 2 sekunder med at komme, så du kan performe en lille smule bedre.